jeg står ikke. Scout rampe. Hold this position. Okay, der er to med. To connector, eller hvad? En connector ind til deres. Sådan, mand. Hold da kæft, mand. Min hjerte pumper. Ja, det er ikke din rang, det der, er det? Nej, jeg er Supreme. Jeg har været Global før. Okay. Så Smurf-kontroller. Ja, det er det.